mens pianisten her kommer så på plads. Vi skal synge en sang, som bliver skrevet af en mand, som han havde en kone, der levede rigtig meget. Og han hed Mr. og Mrs. Doodle. Mærkeligt. Og en af hans venner, de spurgte dem, hvorfor kan det være, at I er så glade, mens I leder så meget i jeres familie? Så siger han, at hvis Gud, han holder øjne med spor, du ved godt, den fugle, der hedder spor. Spor. Ja, lige den her. Hvis han holder øjne med den fugle, han kan også godt holde øjne med mig. Hans øjne er på spor, så ved jeg, hans øjne også er på mig.